Selvom du finder olie, er der lang vej fra opdagelse til raffinering. Lad os se nærmere på, hvad det egentlig er, der sker i undergrunden. Olie ligger indlejret i sandsten, kalksten eller skifer. Det er bjergarter, som har forskellige strukturer, og derfor indeholder de også forskellige mængder olie. Nøglen til at forstå, hvor du skal lede, ligger i, hvor gennemtrængelig og porøs bjergarten er. Porøsitet fortæller noget om bjergartens struktur og beskriver den måde, hvorpå lagene brydes, når borehovedet passerer igennem. Det har betydning for, hvordan olien gemmes i lagene. Gennemtrængelighed er et udtryk for bjergartens sammensætning og fortæller, hvor godt olien trænger igennem en specifik bjergart. Det har betydning for, hvordan olien oplagres inden i bjergarten. Når der er fundet olie i en bjergart, kan den komplekse udvindingsproces begynde. Kun en præcis kombination af teknologisk indsigt og korrekt doseret tryk vil frigøre olien. Vand eller CO2 pumpes forsigtigt og under tryk ind i brøndene for at frigøre olien fra bjergarten og bringe den op til overfladen.